Som lovet i del 1 vil jeg her gennemgå de typiske strukturer, man finder i de tumorer, two-step-algoritmen beskæftiger sig med. Efter 36 slides og 6 siders manuskript har jeg valgt at dele emnet yderligere op, så jeg her gennemgår de melanocytære læsioner samt dermatofibromer og gemmer resten til del 3. Det bliver lidt mere langhåret nu, men forhåbentlig også langt mere interessant og klinisk anvendeligt. Så fat mod, det tager lang tid at blive fortrolig med dermoskopi, og er du først lige begyndt, så start eventuelt med at lære TADAR-algoritmen, så kan du komme i gang med det samme. Det bedste råd, jeg ellers kan give på nuværende tidspunkt, er at bruge dermoskopet så meget som muligt. Se på alt det, du allerede ved er godartet. Du skal træne din hjerne til at se tingene på en ny måde, og prime den til at opdage, når noget ikke er, som det skal være. Jeg vil forsøge ikke at gå alt for meget i detaljer med den algoritmiske del af emnet her, men blot minde om, at grundprincippet i two-step-algoritmen er de 2 trin. 1. Konstatere om læsionen er melanocytær eller forsøge at stille en specifik diagnose. Hvis læsionen er melanocytær, eller man ikke kan stille en specifik diagnose, går man videre til step 2. 2. Step 2 består i at skelne nevi fra maligne melanomer, og det er her, det bliver svært, og erfaringen for alvor begynder at betyde noget. I den reviderede two-step-algoritme forsøger man at koge det hele lidt mere ned, så man i step 1 også diagnostiserer nevi, og derfor reducerer step 2 til kun at inkludere det, man ikke kan klassificere, og derfor skal udelukke maligne melanom. Man har foretaget revideringen for at tilpasse sig den kliniske realitet, at læger sjældent arbejder sig slavisk ned igennem en algoritme, men snarere arbejder ud fra en tentativ diagnose baseret på anamnese og kliniske fund, som de så tester med en analyse, i dette tilfælde dermoskopi. Så lad mig starte med noget, der på den ene side er utrolig nemt, men som man også let kunne gå fuldstændig overbords i, at beskrive ned til mindste detalje, hvis man gik meget analytisk til værks. Med den traditionelle two-step-algoritme klassificeres læsionen som melanocytær på grund af netværk og samlede globuli. I step 2 vil man kunne anføre, at den ikke følger et af de benigne nevus patterns, og at den har flere melanomspecifikke strukturer. Med den reviderede algoritme kunne man starte med en tentativ diagnose såsom seborrheisk keratose. Denne testes med dermoskopi og afslører et pattern, der ikke er forenligt med denne diagnose. Og i stedet finder man netværk og globuli, og ikke en fordeling, der er forenligt med et nevus, hvorfor malign melanom skal udelukkes. Der ligger en potentiel risiko ved at arbejde ud fra en tentativ diagnose før dermoskopi, og den beror i det faktum, at man har en udpræget tendens til at lede efter det, der bekræfter ens, ofte forkerte, antagelse. Her kunne det være, at læsionen er relativt velafgrænset, har noget, der kunne ligne komedoline åbninger og milia-lignende cyster. Det er afsindig vigtigt, at man i stedet tvinger sig selv til aktivt at lede efter det, der kunne udelukke diagnosen og kunne pege imod noget malignt. Start med at føre blikket hele vejen rundt om læsionen. Ofte er det tilstrækkeligt til at komme på sporet af et malign melanom, og i dette tilfælde vil man opdage både netværk og globuli, som ikke må være til stede i en seborrheisk keratose. Den vågne seer vil nok allerede have bemærket, at jeg anvender de såkaldte metaforiske termer. Der er rimelig bred konsensus om, at man bør bestræbe sig på at være mere deskriptiv. Således benævnes de før nævnte globuli mere korrekt som brown clots, og det retikulære netværk som lines reticular. Jeg håber ikke, at det allerede er for forvirrende. Alt, hvad man skal huske for at kunne beskrive deskriptivt, kan ses her. Identificere en struktur og notere dens farve. Man behøver ikke nødvendigvis lære sig et helt nyt sprog. Jeg linker til et kort kapitel om terminologi i beskrivelsen. Hvis man vender tilbage til det maligne melanom fra før, kan vi se, hvordan man ved simpelthen blot at beskrive det, man ser, også formodentlig får sig analyseret frem til, at noget er helt galt. Der er her tale om et multi-component pattern med lines reticular brown og white, brown clots, large black clot, brown dots, structureless gray og brown. Et oplagt malign melanom. Og igen for repetitionens skyld, og fordi jeg har brugt tiden på at skrive det helt ned, en liste med metaforiske og deskriptive termer. Men lad os vende tilbage til two-step-algoritmen. Indtil du er blevet så erfaren, at du ikke gider se mine videoer længere, så anbefaler jeg, at du anvender den, som den er tiltænkt, oppefra og ned, igennem de lidt misvisende 7 trin, som trin 1 til indeholder. Ideen er grundlæggende, at man slet ikke overvejer seborrheiske keratoser eller angiomer, før man har udelukket et oplagt nevus, dermatofibrom, intradermalt nevus, basalcellekarcinom eller spinocellulært karcinom, ved at kigge efter de mønstre, man typisk finder i disse tumorer. Hvis man så kan identificere de klassiske strukturer, der ses i seborrheiske keratoser eller angiomer, kan man stille en diagnose.
Hvis ikke, er man nødsaget til at udelukke et malignt melanom ved hjælp af step 2. Med erfaring og rutine kan man udvide gruppen af dermoskopisk diagnostiseret nævi, men glem det indtil videre. Og start med at lære de mest almindelige og nemmeste patterns. En struktur er for eksempel et netværk eller globulus, hvorimod et pattern eller mønster er defineret som et område, hvor mere end 25% af læsionen er udgjort af en bestemt struktur. For eksempel et retikulært pattern, globulært pattern, strukturløst pattern eller multikomponent pattern. Man kan også tale om et globalt og lokalt pattern, og det er især det asymmetriske multikomponent pattern, man skal være på vagt overfor. Det er stærkt associeret med maligne læsioner. Selvom homogen blå pigmentering i Blue Navy er et benignt pattern, skal man være klar over, at kutane melanommetastaser også kan have dette pattern. Flere lag af perifere globuli og starburst pattern er associeret med hurtig vækst, og man skal være klar over, at tidlige melanomer kan udvise disse symmetriske patterns, selvom de oftest er udtryk for Spitz og Reed's Navy. To-komponent pattern er blot et udtryk for, at to tumorer grænser op til hinanden, en såkaldt kollisionstumor. Nå, jeg håber stadig, der er nogen, der bliver hængende, selvom introduktionen bliver lige lovlig lang. Kig grundigt på dette billede. Der ses et globalt retikulært netværkspattern eller Lines Reticular Brown. Når man har set nok af disse, vil man også kunne føle sig tryg ved at kalde det regelmæssigt eller regular reticular pattern, og man bør vende sig til altid at tage stilling til, om det mønster, man ser, er regelmæssigt eller irregulært. Men det kræver tid og øvelse. Dette netværk er regulært, fordi der er minimal variation i tykkelsen af linjerne og størrelsen af hullerne. En åbenlys subjektiv vurdering og en akilleshæl for den spirende dermoskopør. Endnu et regelmæssigt brunt retikulært pigmentnetværk, Lines Reticular Brown Regular. Bemærk, hvordan netværket fader gradvist ud i periferien, et vigtigt tegn på et benignt nævus. Igen minimal variation i tykkelsen af linjerne og størrelsen på hullerne. Pletvis regelmæssigt retikulært pigmentnetværk, Lines Reticular Brown Patchy Pattern. Nu begynder metaforerne at krybe ind. Cobblestone Pattern. Brostenstegningen er blot den mest almindelige variant af det regelmæssige globulære pattern, Clods Brown Global Pattern Regular. Man ser det hos børn i kongenite nævi og intradermale nævi. Centralt globulært og perifert retikulært pattern, Central Clods Brown Peripheral Lines Reticular Brown. Central hypopigmentering med perifert retikulært netværk, Structureless Skin-Colored or Light Brown Centric Peripheral Lines Reticular Brown. Bid mærke i, at det der ses her er hypopigmentering eller Structureless Skin-Colored or Light Brown. Det er ikke depigmentering. Depigmentering er en regressionsstruktur, lysere end den omkringliggende hud og beskrives ofte som bony white. Det er ikke altid nemt at skelne hypopigmentering fra arlignende depigmentering, men jeg vil mene, at det er bony white scar-like depigmentering, man ser i dette maligne melanom. Central hypopigmentering med perifert retikulært netværk ses typisk hos patienter med lys hud, hvorimod central hyperpigmentering med perifert retikulært netværk ses overvejende hos patienter med mørkere hudfarve. Central hyperpigmentering med perifert retikulært netværk, Structureless Black Centric Peripheral Lines Reticular Brown Regular. Det er overordentligt svært i en undervisningssituation at redegøre for, hvorfor et netværk er regelmæssigt eller irregulært. I starten ser alt uregelmæssigt ud, og man vil henvise eller operere mere, men med øvelse får man bedre og bedre fornemmelse for, hvad der er normalt. Det er en rigtig god idé at dermoskopere en masse benigne læsioner. Homogen blå pigmentering, Structureless Blue. Blue nevus kan forveksles med kutan metastase fra malign melanom. Bemærk, hvordan det strukturløse også har struktur. Der taler om en konvention, hvor man kalder det strukturløst, når det bliver for besværligt at beskrive det på anden vis. Hvis man skal gå dybere ned i det benigne, så begynder det at blive langhåret, og jeg vil blot vise et par eksempler, der illustrerer hvorfor. Dermoskopi er et næsten uundværligt redskab i vurderingen og kontrol af patienter med multiple dysplastiske nævi, hvor der kan være utallige nævi, som ikke følger de typiske benigne mønstre, og man er overladt til at i højere grad at kigge efter afvigelser mellem de mange elementer. Patienter med helt lys hud danner næsten ikke melanin, og nævi fremtræder som strukturløst pink. Bemærk igen, hvordan det strukturløse ikke reelt er strukturløst og blandt andet kan indeholde utydelige kar. Et element som dette hos patient med f.eks. hudtype 3 kan sagtens repræsentere et amelanotisk malignt melanom. Det strukturløse brune er associeret med kongenite nævi, fregner og lentigini,
men kan også ses i tidlig seborrheisk keratoser. Et enkelt lag af globuli med centralt retikulært netværk er sikkert benignt, men flere lag af globuli er associeret med vækst og ses i spits nevi. Patientens alder er afgørende for, om man skal mistænke malignt melanom. Det samme gælder det såkaldte starburst pattern. Der kan være såkaldte pseudopoder eller radierende linjer langs hele periferien af læsionen. Både radierende linjer kan metaforisk benævnes streaks, og det har ingen praktisk betydning, om man skelner mellem streaks og pseudopods. Begge er melanomspecifikke, hvis de er asymmetrisk fordelt, og må gerne begge benævnes streaks. Her ses 2 spits nevi med starburst pattern, det venstre med pseudopods circumferential, og det højre med lines reticular centric pseudopodal circumferential. Illustrationen beskrives som lines radial peripheral circumferential, og et eksempel på nevus med et symmetrisk multi-component pattern. Structureless, skin-colored, center. Lines reticular at the periphery with scattered clots and dots. Jeg føler igen behov for at fortælle, at der er 2 udgaver af two-step-algoritmen, og i den klassiske, som ses her, er det første man gør at kigge efter de typiske mønstre, man ser i melanocytære læsioner, og jeg mangler at vise et par af dem. A. Retikulært netværk. D. Starburst pattern. E. Samlet globuli. F. Perifer ring af globuli. G. Homogen blå pigmentering. H. Pseudonetværket i ansigtet. Og I. De parallelle linjer under hænder og fødder har jeg været igennem. Men vi mangler B. Det såkaldte negative netværk, og C. Angulated lines eller rhomboide strukturer. Det sidste ses i lentigo malina og er meget genkendeligt, når det ses. Negativt netværk kan være lidt mere subtilt, men det ses hyppigt i malign melanomer og er vigtigt at kunne genkende. Her ses både et eksempel på negativt netværk i et nevus til venstre og et amelanotisk malign melanom til højre, og her et negativt netværk i et malign melanom, og igen her i et malign melanom. Det er vigtigt at kunne genkende det negative netværk, fordi man så snart man ser det, ved, at man skal have udelukket malign melanom. Negativt netværk kan optræde i symmetriske og amelanotiske malign melanomer, og er et af de mønstre, man skal kende for at kunne anvende TADAR-algoritmen. Den video er allerede blevet for lang, og de 2 dele, jeg havde planlagt, må blive til 3. Jeg vil runde af med at gennemgå de typiske mønstre i dermatofibromer og intradermale nevi, som også blot kan kaldes dermale nevi. Dermatofibromer udgør et problem i de fleste algoritmer af 2 grunde. For det første har de ofte et retikulært netværk, selvom de ikke er melanocytære, og for det andet indeholder de strukturer, som i melanocytære læsioner betragtes som melanomspecifikke. På den anden side er de rimelig nemme at diagnosticere både klinisk og dermoskopisk, noget man skal være i stand til for at kunne anvende både two-step og TADAR-algoritmen. Intradermale nevi er melanocytære, men er ligesom dermatofibromerne relativt lette at diagnosticere både klinisk og dermoskopisk. Dermatofibromer, også kaldet histiocytomer, er benigne neoplasier, som formodes dannet som en reaktion på forskellige stimuli, f.eks. insektstik. Klinisk optræder de oftest på benene som en fast, let eleveret knude, som er bundet til det underliggende væv, hvorfor man kan observere det såkaldte dimple sign, hvor der dannes et lille smilehul, når man klemmer sammen omkring tumoren. Elementerne er ofte pigmenterede, og dermoskopisk observerer man typisk et fint masket retikulært netværk i periferien eller ringlignende globuli. Dette ses til trods for, at der ikke er proliferation af melanocytter, men i stedet en øget aktivitet, ligesom ved postinflammatorisk hyperpigmentering. Dermatofibromer er den hyppigste undtagelse, der bekræfter reglen om, at retikulært netværk klassificerer en læsion som melanocytær. Det er vigtigt, at dermoskopien tages i klinisk kontekst, fordi, som man kan se her, så udviser de klassiske dermatofibromer ofte såkaldt arlignende depigmentering eller structureless white, som i en melanocytær læsion vil anses som melanomspecifikt. Læg i øvrigt mærke til, hvordan depigmentering er lysere end den omkringliggende hud i modsætning til hypopigmentering. I polariseret lys træder endnu en melanomspecifik struktur frem, shiny white structures. I dette tilfælde i form af shiny white blotches and strands, som man ofte ser det i BCC. Men de kan også tage form af shiny white streaks, som er finere linjer, der er arrangeret vinkelret på hinanden. Dermatofibromer kan tage sig meget forskelligt ud, og kan være næsten umulige at diagnosticere dermoskopisk, men langt de fleste udviser de 2 mest almindelige mønstre, med enten et fint perifert netværk og central arlignende depigmentering, eller et perifert mønster af ringlignende globuli og central arlignende depigmentering, eller en kombination af de 2. Her et godt eksempel på et baglår,
Fast knude, central arlignende depigmentering med antydning af white lines og et omkringliggende netværk af ringlignende globuli, der fader ud i periferien. Og her et 5 mm stort dermatofibrom, som jeg tror de fleste, ligesom jeg, ville excidere, men det er taget med som et eksempel på, hvordan de også kan tage sig ud. Det sidste, jeg vil gennemgå, er det intradermale nevus. Ligesom med dermatofibromerne, så hjælper klinikken her. Dermale nevi er typisk bløde, har været der det meste af livet og virker generelt fredelige klinisk. Jeg er endnu ikke begyndt at tale om kar, som er et helt kapitel for sig selv, men generelt er det noget, man skal være på vagt overfor, og der optræder desværre ofte kar i disse benigne læsioner. Som sagt er de klinisk bløde, og det kan også demonstreres dermoskopisk, hvor de udviser det såkaldte wobble sign, hvis man bevæger dermoskopet. Bemærk, hvordan pigmentering her bedst beskrives som strukturløst brunt. Her et lille dermalt nevus med et par synlige comma vessels, og her et med små comma vessels og svag brun, strukturløs pigmentering. I den næste video vil jeg gennemgå strukturer og mønstre i basocellulære karcinomer, spinocellulær karcinomer, seborrheisk keratoser og angiomer.